Wie klar til at fortsætte. Jeg vælger min frames heroppe igen. Og så skal jeg så lige se. Jeg kunne tænke mig at bruge nogle lidt mindre profiler her. Det kunne være nogle... ...30 gange 30 gange 2,5 for eksempel. Og så markerer jeg dem her. Vi kan se nogle, der ligger nogle heroppe, som er meget lange. Den her, der står så til at være 6 meter. Og det kan nok godt lige lade sig gøre at købe den i 6 meter lange længder, men skal den være længere end det, så kommer den nok til at knibe. Men så må man strække 2 stykker sammen, så det kommer til at passe. Jeg siger det ok her. Vi mangler stadigvæk noget her, men det skal nok være større end de her 30 mm. Så jeg siger det ok her. Og der er sådan en stak her, den gerne vil gemme. Sådan. Så går jeg ind igen i min frames herinde. Og må ikke, at det her det også kan være noget... Skal vi ikke sige, det skal også være 60x60x3. Og så skal jeg lige have markeret dem her. Sådan. Og vi kan se over modeltræet, der bliver flere og flere og flere parter. Nu tror jeg, at jeg valgte alle de frames, jeg skal bruge her. Men der skal jeg så lave sådan nogle tilpasninger, for I kan se her i hjørnet her, at det der, det bliver jo svært at få det svejs det, så det kommer lidt så pænt ud. Men der er heldigvis nogle værktøjer og inventor, som er rigtig gode til at hjælpe os med det. Den til hjørnet her i 45 graders vinkel, der er en heroppe, der hedder meter. Vi kan næsten se det på ikonen deroppe, hvad det er, den kan. Og her kan jeg se, at hvis jeg vil, så kan jeg lave en lille smule afstand imellem de to frames her. Så den bliver en millimeter. Altså kan det være måske være lidt svært at samle det her, så det får de rigtige totalmål. Fordi når man saver de her frames op, så er det jo næsten umuligt at save dem fuldstændig nøjagtigt. Så hvis man lige laver dem sådan, at der bliver en millimeter imellem her, så er der plads til, at man bedre kan samle det. Og der så lige kommer en lille smule luft, det kan man jo tilpasse ved svejsningen. Her vælger jeg så de to der, og siger, at de må gerne gå sammen i 45 grader. Tryk OK. Sådan. Jeg kunne ikke godt tænke mig, at når jeg brugte den her, at der så var den sædvanlige apply-knap herovre. Men den er desværre ikke. Den her kommando kan være, der kommer ved en senere version. Jeg fortsætter her. Jeg er nødt til at trykke OK igen. Så forsvinder min dialogboks jo. Men i stedet for at op og trykke på den her op, så kan jeg så gøre det, at jeg lige trykker på min spacebar. Så gentager den sidste kommando. Sådan. Og spacebar igen. Så kommer jeg hele vejen rundt med den øverste. Der er nogen her, der også skal. Jeg trykker spacebar igen. Og enter.
Sådan. Og hvis jeg lige kigger præcis ind på siden her, så kan man godt se, at der er en millimeter imellem dem. Den der er her, når jeg peger på den, så kan vi se, den er jo også, den er for lang, den der, den passer ikke. Den går jo op til der, hvor stregen den er. Den har samme længde som den streg, jeg oprindeligt lavet inde i min part, eller inde i min skits. Den skal så lige tilpasses, og til det bruger jeg min jeg kan bruge den ene eller den anden her, tror jeg. Trim. Hvis jeg vælger trim, så vælger jeg først en flade, som jeg gerne vil trimme min part til. Den flade, der er der. Og nu har jeg så mulighed for at vælge flere frame members. Den her ud, den er jo blevet tilpasset. Så jeg vælger den der. Og jeg vælger den der, og jeg vælger den der, og jeg kan faktisk om på den anden side vælge dem her om også, fordi de skal jo gå op til den samme flade. Så der var lige en hel stak, der jeg kunne lave på en gang. Og nu skulle jeg så gerne passe i længden. Jeg kan lige prøve igen. Igen kan vi se, der skulle gerne være millimeter der. Nå, det var det så ikke. Det skulle jeg indstille, hvis jeg ville have haft en millimeter der igen. Hernede er en skråstiver. Det er det samme. Der vælger jeg face. Så vælger jeg den face der. Og som frame member vælger jeg den der. Og herover kan jeg vælge den derovre også. Og så er det så hernede, jeg skal vælge 1 mm. Hvis jeg vil have det. Sådan. Og det samme hernede. Jeg vælger fladen. Der. Og som member. Den der og den der. Og her kan jeg så også vælge den der og den der, fordi det er den samme flade. Og sådan fortsætter jeg hele vejen rundt. Der er nogen heroppe også. Har jeg taget dem meget, det har jeg vist ikke. Fladen. Jo, det ser ud som den har taget den der. Eller ej. Det kan jeg ikke huske. Nå. Så ud som jeg har taget dem. Lad os lige se, hvad der sker her. Jeg tror lige, jeg går ind og fjerner den her frame herovre. Ved lige at fjerne visibilityen der. Fordi det hele det lyser og blinker og bamler. Så fortsætter bare rundt, indtil vi er færdige med det hele. Der findes andre forskellige. Nu har jeg brugt ene firkantrør her. Men hvis jeg nu har brugt noget urør, eller ujern, og vi har haft et ujern, som for eksempel havde findt med den hule side indad her,
så kunne jeg faktisk få mit firhændrør her. Hvis det nu havde samme størrelse som ugjernet, så kunne jeg få den tilpasset ind i ugjernet. Vi kan næsten se det her. Så der er nogle gode muligheder for at få tingene til at passe sammen her. Sådan. Hvis nu prøver at gå tilbage til vores skelet, og vi prøver at ændre for eksempel den her op, selvom målet ligger inde i en skets, så kan jeg godt markere den her. Den kan jeg så ikke ændre på, fordi den er driven, den kommando der. Men jeg kan lige prøve at gå hen der. Og så kan jeg sige, i stedet for at jeg gerne vil have den 5000 mm for eksempel. Og der er en bredde her, 1500. Den kan jeg ændre til, lad os prøve med 2000. Og den har tilpasset sig her. Så går jeg over i min assembly. Den er ligesom de gamle mål, men når jeg trykker herop på update, så kan vi se, at den ændrer sig. Og prøv lige at mærke til længderne her. De tilpasser sig også de længder, som de nye så får. Sådan, nu kan vi se, nu ændrer den længde der sig. Og hele platformen og endelsen, den er nu blevet 2 meter bred og kun 5 meter lang. Men fordi jeg har sat mine mål og mine streger inde i mine sketches, i min skelet, på en sådan måde, at det stadigvæk hænger sammen det hele, så passer det fint her. Det hele opdaterer sig. Og den gør præcis ligesom jeg forventer, den skal. Når man bruger skelettet på den her måde, så er det rigtig, rigtig nemt at lave en ny størrelse platform på et senere tidspunkt. I princippet så kan man bare lave en kopi af ens skelet, og så lynhurtigt lave en ny assembly, hvis man skal bruge nogle andre størrelser i de forskellige frames her. Så er det nemt at lave en platform.